velkommen til Vi ved det, men det gør du ikke. I dag skal vi have om gensplejsning, et meget, meget spændende og vigtigt emne her i samfundet. Vi har vores helt egen overlæge, nemlig Majse Tausen fra Tausen Hospital. Og du ved ret meget om gensplejsning. Vil du dele din viden med os? Ja, altså gensplejsning, det er jo, at man ligesom deler ud af egenskaberne. Altså hvis nu vi har en plante, to planter. Den ene plante kan modstå insekter, så den ikke bliver angrebet, men det kan den anden ikke. Så tager man det her sådan, modstående gen, der ligesom skubber bakterierne væk ud af den plante, cellerne altså, sætter det ind i den her, og så har den her fået det her gen, så den altså modstår insekter, så den ikke bliver spist. Det kan man for eksempel også, det er ikke kun med planter, det er også med dyr for eksempel og mennesker. Hvis vi siger, at der er en lille mand her, der ikke kan vokse, fordi han mangler væksthormon, så tager man væksthormonet fra et andet menneske, der har væksthormon, sætter det ind i hans celle, så han lige pludselig kan vokse igen. Ja, jamen det er jo noget meget smart noget, sådan noget med genforskning, specielt hvis for eksempel jeg gerne vil blive højere, kunne jeg tage en væksthormon fra en meget høj basketballspiller. Og det er jo ret smart, fordi så kan man jo så mange, at du skulle bruge det, ellers er det misbrug. Men det er det. Det er jo meget smart her i verden, kan vi jo nærmest skræddersy os selv. Vi kan jo få det, som vi vil. Men nu videre til vores anden interviewer, som vil interviewe en plantevand. Ja, videre til dig. Tak for det, Andrea. Og nu går vi så videre til vores plantemand Hansen, der simpelthen har oplevet det her gensplejsing med sine egne planter. Og plantemand Hansen, kan du fortælle os lidt om det? Ja, altså, jeg havde jo min yndlingsblomst. Så hele tiden blev jeg der insekter og lort, og det var bare skidt for sådan, ikke? Altså, planter er mit liv, så det var ligesom at miste sine børn igen og igen, ikke? Men så havde jeg jo også den her anden plante, som var sådan der, okay, fint nok, ikke? Men den kunne altså modstå alle disse insekter, der dræbte mine børn. Så jeg tænkte, kan være en må, der kunne gøre noget i dag. Så jeg ringede til Tausens Hospital, og fik en tid til mine planter, og så kunne de altså simpelthen larve min modstandsdygtige plante til at give nogle af dens gener over til min ikke modstandsdygtige plante, som jeg jo elsker. Så nu har jeg en blomstrende farm af modstandsdygtige børn, kan du godt sige. Ja, det er meget dejligt. Ja, men hvad skete der så med den plante, som du ikke så godt kunne lide, den der var modstandsdygtig mod alle de der insekter? Er den stadig det? Ja, det er det, fordi teknologien gør sådan, at de ikke fjerner alle gener, men tager nogle små gener, og så putter dem over i noget andet. Så den lever videre i bedste velgående. Tak for det, plantemand Hansen. Og nu synes jeg, vi skal slutte for i dag. Det var dagens afsnit af Vi ved det, men det gør du ikke.